Hvad er det, vi skal i gang med at lave i dag? Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh my god. Der er så meget, man. I forhold til, hvor mange få ting, vi har i køkkenet, så er det meget. Jeg kan lige noget med glas. Jeg har lige været med mit tre affaldssæk med. Men med affald, tjoner. Skal Philip noget med to flasker glas med? Nej, kan jeg smule ud af vinduet. Så det kan jeg ikke. Har du ikke engang fundet at gå ned ad en trappe, mig? Nej. Jeg er fed. Fed dyr. Nå, hej alle sammen og velkommen til dagens blog. I dag bliver det store oprydningsdag, fordi vi ses, har vi freaking meget. Og det er simpelthen for et jul, efter de andre holdt jul. Så det bliver julelæger. Sådan der. Nå, nu må jeg lige hjem til, så vi ses. Hey. Det gør der også i fuld gang. Vi har fået op efter alle drengene, der er tænkt ud her. Vi har meget lort. Altså, ja. Det værste er, at det er vores værelse, men det er jo ikke fordi det er os, der roder så meget igen. Vi roder kun på vores skrivebord. Men ikke engang løgn, fordi der stod sådan vinflasker her, og var der mere, der stod her på et tidspunkt. Ja, jo. Nej, vi flex. Ja, ja. Så skal vi vaske tøj. Ja, om sådan er det, når man kører et klubhus. Kan vi kalde det? Ej, mand. Er det min? Seriøst, mand. Det er helt vildt. Hvad er det, du skal få? Det er helt vildt, der. Hvor rent der er. Hvis det er sådan her resten af året, så er jeg meget, meget glad, mand. Det er tiltaget. 2 timer. Bare for at tage det ud. Bare lige støvs ud. Jeg lærer til det først. Nå, nu skal vi til at gå hjem med badeværelset. Så. Lige smadret. Sådan er det. Får det gjort. Så skal vi gøre det jo. Så ja. Det vil sige snakken, når vi er færdige med badeværelset. Yeet. Men alt du siger ikke, Anders. Du tager badeværelset i morgen. Ja. Med tømmermænd og alt muligt. Ja. Du kan lige filme over for at se, hvor fucked up smadret jeg ser ud. Hvis jeg havde rodet op på det tidspunkt. Det er du. Højst sandsynligt. Det er du. Jamen, jeg skal også få min døgnhjem tilbage. Jeg skal i skole i rummet. Nå, det blev så en kort vlog i dag. Men vi fik gjort rent i køkkenet, og nu tager jeg badværelset i morgen, så hvis det bliver gjort. Så ja, tager vi lige så med. Vi ses næste gang. Husk at like og subscribe. Ja. Ja. Er jeg lige klar på Instagram? Ja. Hey, hvad hedder du egentlig på Instagram? Stor pik. Jeg hedder André Ricardo, 1998. Jeg kommer til at stå sådan derovre på væggen. Yes, altid blok. Yes, vi ses næste gang. Peace.